Ja, og hvad er det så, der gør Andrea Dams malerier så specielle? Det er jo faktisk, at hun laver et kæmpe makrokosmos. Forstået på den måde, at hun laver en abstrakt verden, kæmpe verden, fyldt med finurligheder, næsten abstrakte elementer kombineret med konkrete elementer. Den bygger hun op, og i den der store verden der, der får man så også et indblik i den der lille, hvor små vi mennesker kan være. Og hvis man lige prøver at kigge lidt tættere på her, så prøv at se. Vi skal prøve at kigge i gang. Så går vi ind og kigger. Og her har vi så en lille figur, som går igennem træerne her. Skoven, kan man sige, hvor man hvor går og spekulerer over tilværelsen, eller hvad det nu er sket i skolen, eller hvad der er sket derhjemme, eller hvad det nu kan være. Og hvis vi så går tilbage igen, og så ser det hele i en helt stor sammenhæng, så er det jo både fest og mørke, der er lamper, der er næsten tivoli-agtig stemning, så livet er faktisk ikke så kedeligt endda. Så han må gerne vågne op og se, hvor fantastisk det hele er. Og budskabet fra Andrea, det er jo vel i virkeligheden, at vi, selvom vi er meget små mennesker i denne her kæmpe verden, at så kan vi godt, hvad skal man sige, leve i den og få noget ud af den. Så velkommen til Andrea Dams udstilling, som foregår her i galleriet fra den 2. marts til den 6. april.